Vi har set kompleksitetsklassen NP. Det var klassen af alle de sprog, som kan afgøres af en non-deterministisk Turing-maskine med polynomiel tidskompleksitet. Og vi kunne komme i tanker om nogle sprog, som lå i NP, som nemt kunne afgøres af en non-deterministisk Turing-maskine, hvor vi ikke kunne komme i tanker om en deterministisk Turing-maskine med polynomiel tidskompleksitet, der kunne afgøre den. Så jagten gik ind på at finde de sværeste sprog i NP. Og de sværeste sprog i NP, det er de NP-fuldstændige sprog. Og hvad ved vi om dem? De NP-fuldstændige sprog. Jo, vi ved da i hvert fald, at der er mindst et. Der er sæt. Det er NP-fuldstændigt. Det viste sig, at vi ved at massere en lille smule på beviset for et sæt, at NP-fuldstændigt også kunne få, at den variant, der hed 3-sat, er NP-fuldstændigt. Og nu kommer der så straks en tanke snigende. Det kunne være, at det var de to eneste NP-fuldstændige sprog i hele verden. Så ved vi da godt, hvad vi skulle gøre. Så skulle vi da bare sætte et stempel på. Fortroligt. Det er det eneste NP-fuldstændige sprog. Men nej, det kan vi ikke gøre. Faktisk, så kan vi kopiere den strategi, vi har, dengang vi støtte på uafgørbare problemer. Og vi kan se, at så snart vi har et problem, som vi ved er svært, så kan vi finde flere per reduktion. Vi kan simpelthen finde flere NP-fuldstændige sprog og problemer ved hjælp af reduktion. Og den form for reduktion, som vi anvender her, det er jo ikke bare reduktion, som vi så det i gamle dage, det er polynomiel reduktion. Og inden jeg nu kommer ind på, hvordan jeg præcis gør for at finde flere NP-fuldstændige sprog, jamen så lad os lige få et kig på polynomiel reduktion, for hvad var det nu, det var? Lad os se. Lad os lige gentage vores definition. Vi siger, at lad L1 og L2 være sprog. Det gælder, at L1 kan polynomiel reduceres til L2, hvis der er en funktion f over strengen, som er beregnbar i polynomiel tid. Og som opfylder en bestemt ting. Det gælder, at hvis jeg kommer med en streng i L1, så får jeg et resultat, der ligger i L2. Og omvendt, hvis mit resultat er at bruge funktionen lå i L2, så ved jeg, at det var fordi jeg startede i L1. Et lille billede er måske en god ting her, fordi lad os sige, at vi her har L1. Her har vi L2. Jamen, så det funktionen gør, det er, at hvis jeg kommer med en streng, der ligger her, jamen, så sender funktionen mig ind her. Men hvis jeg kommer med en streng, der ligger udenfor L1, så sender funktionen mig igen udenfor L2. Så en polynomiel reduktion, den er trofast. Det er det, som det her siger. Men så er det også en polynomiel reduktion, så vi kræver noget mere. Det er det, den her transformation. Den er beregnbar i polynomiel tid. Så jeg kan nemt oversætte det er nemt at oversætte. Men nemt mener jeg, kan udføres i polynomiel tid, den her oversættelse. Så det er, hvad
en polynomiel reduktion er. Det er en reduktion, som er nem at udføre, kan beregnes i polynomiel tid. Og der er et lille lemma, som er et enormt nyttigt lemma, det er jo hjælpesætninger, og det lille lemma, det siger, at hvis nu jeg ved, at L1 kan polynomiel reduceres til L2, og jeg også ved, at L2 kan polynomiel reduceres til et tredje sprog, L3, jamen, så ved jeg faktisk også, at så kan L1 polynomiel reduceres til L3. Det her, det er det, som vi ellers siger, polynomielreduktion er transitiv. Yep. Og det her bevis, ja, for det, det bliver en øvelse, som vi kender nogen, der skal lave. Og hvorfor er det så, det her resultat er så nyttigt? Jo, ved hjælp af det, så kan vi vise en meget, meget nyttig sætning. Den kommer her. Det er en sætning, som siger, at hvis jeg har et sprog L, som er en P fuldstændigt, og jeg har et andet sprog, L1, som ligger i NP, og det så faktisk gælder, at L kan polynomiel reduceres til L1, jamen så har jeg faktisk, at L1 det sværmer også NP fuldstændigt. Og beviser for det? Ja. Hvordan er det at nu, at jeg beviser det? Jo, jeg antager, at jeg ved at det her, så skal jeg vise det der. Ikke? Jamen, jeg skal vise, at L1, som sagt, jeg skal vise, at eller en p fuldstændigt, så vi skal vise, at L1 ligger i NP, og vi skal vise, at for alle andre sprog, L-mærke i NP, jamen, så gælder det, at L-mærke polynomiel reducerer til L1. Men den kunne vi kalde 1, den kunne vi kalde 2. 1! Den gælder jo per antagelse. Vi antog jo, at L1, den lå i NP, så den har vi med det samme. Hvad med 2? Jo, der ved vi jo noget. Der ved vi jo faktisk, at da vi har, at L er NP fuldstændigt. Hvad ved vi så? Jamen, så har vi jo, at det gælder for alle L-mærke i NP, at L-mærke polynomiel reducerer til L. Jamen, så ved vi jo også per antagelse, da vi antager, at L polynomiel reducerer til L1, jamen, så har vi ud fra vores lemma, at så gælder det for et hvert L-mærke, at L-mærke på en mel reducerer til L1. Så det var egentlig det. Så den her lille sætning, den er meget, meget nyttig, fordi konsekvensen af den, det er, at for at finde et nyt NP-fuldstændigt sprog, så er det simpelthen nok, at vise, at L1 ligger i NP, og at et gammelt NP-fuldstændigt sprog, et vi kender, det polynomielt reducerer til L1. Så L1, det skal bare være gammelt. NP fuldstændigt sprog. Hvis bare jeg kan klare det, så har jeg vist, at L1 er NP fuldstændigt. Og det vil jeg gøre rigtig meget brug af nu. Ligesom dengang vi talte om uafgørbarhed, så skulle vi finde os et gammelt sprog til udgangspunkt i. Der var det tit A til M. Det behøvede det ikke at være, det var det mange gange. Her er et hyppigt bud
på et gammelt NP fuldstændig problem, det er 60-sat. Og lad os lige prøve at minde os selv om, hvad det var 60-sat. Det var en formel. Fi i udstandslogik er på 3 CNF, hvis den kan skrives som en stor og. Lige med en op til N. Og for hver af disse klausuler her, som vi har med at gøre, det er LI1 eller LI2 eller LI3. Og det her, det er litteraler. Og med litteraler, så mener jeg variabler eller deres negerede. Så det var, hvad det vil sige, at en formel var på 3 CNF og 3 sæt. Ja, det var problemet. Givet en formel phi på 3 CNF, gælder det så, at phi er opfyldelig. Det vil sige, er der en sandhedstildeling til vores variabler i formlen, således at formlen bliver gjort sand. Og vi ved, at 60-sat er NP fuldstændigt.